Victor, en vigtig kamp venter i morgen. Hvordan vil du beskrive vigtigheden af den her kamp, der venter? Jamen, det er den vigtigste kamp i sæsonen. Vi skal vinde kampen, eller uafgjort i hvert fald. Vi skal i det gruppespil, det er det os spillere, det er klubben og fansene vi ønsker, og det skal vi, så det er et must. Og hvordan kommer I det? At vi vinder kampen eller spiller uafgjort, det vil være et godt resultat, vil jeg sige. Men nej, altså vi skal spille kampen lidt, eller som vi gjorde i parken. De får et dumt mål. Men ja, vi skal stå godt i kæderne og huske på, at vi har et godt resultat hjemmefra. De skal op og jagte på et eller andet tidspunkt, så det skal være i baghovedet. Men ellers skal vi bare ud og spille, som det er en hvilken som helst anden fodboldkamp. Hvad lærte I de første 90 minutter i Telia Parken i sidste uge? Jamen, vi lærte jo lidt, hvordan de er at spille mod, hvilket hold de er. Vi har set en masse videoer osv., men det kan man ikke helt sammenligne med, når man spiller mod dem. Så det var, vi har set på, hvad vi kan gøre bedre, hvad vi gjorde godt. Og så skal vi ud og forsøge at gøre det samme i morgen. Og som du siger, sæsonens vigtigste kamp sat på spidsen, kan man godt sige. Hvorfor er det, det betyder så meget at komme i det her gruppespil, også for sådan en som dig, der lige er kommet til personligt? Jamen, det er, der venter jo en kæmpe oplevelse, forhåbentlig nogle mega fede kampe. Så er det bare, det er mange fodboldspillere, de gerne vil. Selvfølgelig Champions League, men Europa League, det er også godt. Så vi skal i det gruppespil, det er et must. Og hvad vil det betyde for, hvis det lykkes, at kunne give fans af det og se frem til det her efterår? Det vil betyde alt. Det vil betyde alt for os spillere, for klubben og for alle fans derude. Så det vil være nogle fede kampe og nogle fede oplevelser i vente, så det glæder vi os meget til. Held og lykke.